92 medie ung. 92 medie ung. 92 medie ung. 92 medie ung. I dag er vi på Medium taget ud for at besøge Legepatruljen, og de vil selv fortælle mere om projektet her. Hvad er det for et job? Jamen, det er et projekt, der er kørt her hen over sommeren, hvor vi er en legepatrulje, der tager ud tirsdag og torsdag, 2 forskellige steder her i Aalborg Øst, for at tage ud og lege med de små børn, sætte nogle lege i gang. Ja, og hvorfor gør I det? Jamen, det er for at aktivere de små børn, som eventuelt skulle rende rundt og kede sig og ikke vide, hvad de skulle få tiden til at gå med. Hvor lang tid har I arbejdet med det at gøre? Jamen, det er et projekt, der forløber sig hen over sommeren, det vil sige fra cirka juni til her slut september. No. Hvor ofte kommer du her? En gang imellem med min lillesøster. Hvad laver du så, når du er her? Jeg leger bare med hende. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad der er andre, der laver herude sådan? De spiller fodbold og rundbold. Kommer lidt an på, hvad de små børn gerne vil lave. Ja. Tak for det. Hvad er det her for et job? Legepatrulje. Hvor lang tid har du arbejdet i det? Cirka 3,5 måneder. Hvad handler det om? Det handler om, at vi skal få nogle børn aktive og ud og lege med dem og sådan. Hvad kan du tilbyde de andre små børn? Komme ud og spille fodbold, rundbold, hævdingbold, lige hvad de har lyst til. Hvorfor er det, I gør det her? For at tjene lidt penge og lege med de små børn, som der ikke har noget at lave. Hvad er det her for et fritidsjob? Det er legepatruljen. Hvad laver I legepatrulje? Det vi gør, det er, at vi tager rundt på nogle legepladser. Her blandt Skallerupvej og Runderen, hvor vi finder nogle børn og laver nogle aktiviteter for dem. Hvad kan I tilbyde for børnene? Sjov, leg og spas. Har du det godt med dine kolleger? Jeg har det rigtig godt med dem. Hvor lang tid har du cirka arbejdet med det her? Jeg har arbejdet cirka 5 måneder.